rigtig god basketball, og det vil I opleve om et øjeblik, når vi ser de to hold i kamp. Kampen er 2 gange 10 minutter, uden ophold, uden pauser. Vi kører derudad. Pointscoringen er den samme som i almindelig basketball. Og der kommer en meget kyndig kørestolsbasketmand og fortæller jer lidt mere om, hvordan det hele foregår om et øjeblik. Men hvis I er klar, er vi altid klar. Så vi starter, når vi er. Endelig er man kommet hjem til sit barndomsland, som man håber, I forstår, hvad jeg siger. Kørestolsbasket er en meget, meget lille sport i Danmark. Vi kan sammenligne og sige, at i Tyskland er der vi når 10 ligaer, i Danmark har vi en weekendrunde. Reglerne i kørestolsbasket er meget lige bånebasket. Det vil sige, at man starter med høj bold, som vi sikkert også kan se senere, og som vi sikkert også har kender. Pointene er det samme. Man får 2 point for at score en bål, og det er også en 3-points-regel. Nøjagtigt det samme som i bånebasket. Lige på sammenligning kan jeg sige, at de hvide SV Aalby spiller i den tredje bedste tyske række. Og jeg tror, det lige er sluttet på en fjerdeplads. Vejle er et helt nyt hold. Vi er under opbygning. De kan prale at være det hold i Danmark, der nok har den bredeste aldersgruppe på verden. Vi er meget for ungdom, vi er meget for dem, som ikke får spillet til de andre klubber. Som I kan se, så er de kørestol, vi spiller i, de er specialbygget. Hjulene er lidt anderledes som normale kørestoler. Det er lidt fordi, at man kan ikke vælge ud af dem, men det kan lade sig gøre. Hvis vi er heldige, får vi deres ind. Nu er det sådan i kørestolsbasket. Det er ligesom i gående basket. Er man 2 meter og 10, så er man god. I kørestolsbasket, der får man nogle point. Alt efter, hvad handicap man har. Rent faktisk, hvor dybt det sidder. Helt nede fra 0 point op til 4,5. Det vil sige, en gående basketspiller, som også kan spille kørestolsbasket, vil blive kvalificeret med 4,5. På banen af gangen er det kun lovligt at have 14,5 point. Og så kan man jo hurtigt regne ud, hvor mange med højt handicap kan være på banen. Eksempler. Rebecca, som spiller på Valby med nummer 20. Hun er klassificeret med hendes handicap på 3,5. Men for øvrigt er 4 og 23. Så gælder hun kun for 1,5 point. Og samtidig kan man sige, som Rebecca, hun er med ind over det tyske landshold i kørestolsbasket for kvinder. Tobias fra Vejlehold med nummer 8. Han er klassificeret 2,5. Men han får også alt, som vi kender fra gående basket. Det er ikke kun for
kørselsmuren er også for gående. Det giver god armkræft, det giver god motion. Og så er man med i en højde, hvor man også er til at snakke med, hvis man er 2 meter og 10. Thank you.
Ja, og når vi har så mange folk, der kigger på her, så vi holder lige et minut pusterum. En minut pause. Pause. Lige for at få luften og pulsen lidt ned, for jeg kan love jer, at det er sgu hårdt at køre rundt. Kun med sine arme. Not on the Twitter. Search for @Globies and retweet your favorite vote. Once again, go to Twitter. Search for @Globies and retweet your favorite vote. Det var lige før, hvor han satte sig meget foran.
står der så fejl. Indgang til nederen, der var der en, der skulle træer. Jeg kan jo ikke have en rigtig skud. Hvor er det blokket ham? Hvad gjorde han? Nu er det lidt snyd for nummer 23, Florian fra Flensborg. Han er faktisk også deres træner, så det er en spændende træner på banen. Og det har vi også fra Vejle side. Nummer 14, Simon Varm, han startede sidste år som træner i Vejle. Men skal der lov, han har fået i gang i julene. Thank you.
Og nu er det noget om kørestolsbasket, eller i hvert fald de fleste kørestolsbasket spiller ikke kan. De kan ikke stå op og klap, men det vil jeg så gerne have at se. Og vi kan give den hånd. Prøv at rejse jer. Giv den hånd. Kom og prøv kørestolsbasket. Det er dejligt. Jeg har det været så godt set mor og far og tante med mad. Thank you.